Huntingtons er en arvelig sygdom, der forårsager spasmer, depression og i sidste ende død. Omkring 300 danskere lider af sygdommen lige nu. Men hvad forårsager sygdommen, og hvordan fungerer nedarvningen af den? Og hvordan kan man i det hele taget få sig selv til at føde, hvis man ved, at ens barn vil lide af samme skæbne? Alt det vil vi forsøge at svare på i denne video. Genet, som gør, at der bliver produceret for meget protein til den del af hjernen, der hedder striatum. Det gør, at cellerne i hjernen efterhånden går hen og dør. Striatum styrer kroppens bevægelser og tildeles også følelser. Derfor bliver disse funktioner også nedsat i takt med sygdommen træder i kraft. Det kan forårsage symptomer. Typisk træder sygdommen i kraft i alderen 20-30 år, men lever omkring 15 år efter sygdommen konstateres. Men hvad mener jeg helt præcis med, at sygdommen er arvelig? For at forstå det lidt bedre, har vi så valgt at tegne stamtræ her. Og i stamtræet er det de runde, som er kvinderne, og firkanterne, så er mændene. Og hvis de er udfyldt med grøn farve, det betyder det så, at de er syge. Når forældre laver et børn, så modtager barnet fra både sin mor og sin far. Og det gen, det kan både være dominant, og det kan også være recessivt. Det recessive tegner man ofte med et lille bogstav, så i det her tilfælde med Huntington, så et lille H. Og et dominant tegner man som et stort bogstav, så i det her tilfælde et stort H. I Huntington er det store H, som er dominant, og også det store H, som er det syge gen. Og det dominante bestemmer ligesom over det recessive gen. Så for at barnet skal blive rask, skal barnet altså arve 2 små H'er, så det vil sige 2 recessive gener. Sådan her vil den så se ud, så er barnet altså rask. Men hvis barnet bare arver et stort H fra en af sine forældre, så vil barnet altså blive sygt, fordi at det store H var det dominante, og det store H var også det syge gen. Så derfor ser den her kombination altså syg ud. Og det gør den selvfølgelig også, når det er 2 store H'er. Så er det også et sygt barn. For eksempel kan vi se her, at der er en far, der har et stort H-gen og et lille H-gen, og en mor, der har 2 små H-gener. For ligesom at sætte det i perspektiv, så vil vi lave et afkrydsningsskema herover. Det har vi gjort ved at tegne de 2 små H-gener ind for moren, og det store H-gen ind for faren, plus hans lille H-gen. Det vil sige, at der er 4 mulige kombinationer. Det første er, at man får det her og det her H-gen fra moren. Det vil så blive 2 små H-gener. Og det samme altså her, og så er der så et nyt lille H-gen. Hvis det så er heroppe, så er det faren, så får man det store H-gen fra ham. Og så henholdsvis hvert sit lille H-gen fra moren. Det vil så sige, at der er, når man føder børn, og man har Huntingtons, hvis en af forældrene har Huntingtons, er der 50% chance for at få det. Fordi der er 2 ud af 4 her, der er stort H. Der er så også 50% chance for at være rask. Det er så 2 ud af 4 af de små. Det samme det gælder heroppe. Så måden vi vil kunne regne ud, at for eksempel her, at det kun er den ene af bogstaverne fra faren, det er fordi, at vi kan se, at der er nogen af deres børn, der ikke har Huntingtons, altså der er gået raske. Hvis det havde været anderledes, så havde faren hernede, han har haft 2 store H'er, og så ville det lige pludselig være alle børnene, der skulle have været syge. Fordi så havde alle mulige kombinationer haft et stort H i sig. Men er det overhovedet forsvarligt at putte liv ind i verden, når man godt ved, at der er en stor sandsynlighed for, at barnet kommer til at have den her dødelige sygdom? Ja, det har vi spurgt 2 personer om, som har Huntingtons, og de har 2 forskellige meninger. Hej, jeg er diagnosticeret med Huntingtons, og til daglig så går jeg med 2 små børn derhjemme. Der er så mange, som har spurgt mig, om det burde være retfærdigt, at jeg har børn, eller jeg får børn, når jeg har Huntingtons. Og der har jeg så bare sagt til dem, at jeg synes, det er meget fair, fordi jeg bare gerne vil leve livet som normale personer, også selvom jeg har Huntingtons. Ja, jeg lider også af Huntingtons, men jeg har valgt ikke at få børn, fordi jeg vil gerne have, at den her kæde af sygdomme, som man ligesom har været i min familie i mange år, ligesom skal stoppe her. Kan du forstå, at der er andre mennesker, der synes, det er en dårlig idé, at du ligesom giver den her sygdom videre? Der kan jeg faktisk ikke vælge at forstå dem, fordi jeg synes, at have børn det er en vigtig del af livet. Og for mig der er det et helt liv, men der er også kun 50% chance for, at mine Huntingtons det følger med mine børn. Kan du forstå, at der er andre mennesker, der godt gider at have børn, selvom de har Huntingtons? Det kan jeg i den grad. Altså, man skal huske at leve livet, mens man har det, men jeg vil nok sige, at for mig personligt har det betydet mest at få stoppet sygdommen så vidt muligt. Men hvad er egentlig det etiske korrekte? Og hvad synes du?